som I har set inde på de sociale medier og så videre, så er der en kiste, eller kuffert skal vi vel kalde det, inde på midten af mappet, som tager 10 minutter åben. Det har mig og min mod så været i gang med her. Prøv at gå ind og finde den. I starten, jeg var ikke lige helt sikker på, hvor det var. Jeg prøvede bare i midten af mappen og noget, men min mod, den hjælper lige med, hvor det skulle være henne af. Og så må det jo bare over, og så er jeg lige skruet den endnu højere op i fart her. Det er 30 gange hastighed her, hvor den kører det igennem, for vi kan se, hvad der er i kisten. Så der er skruet godt op for hastigheden, og det er på de 30 gange. De siger, det skulle tage 10 minutter at åbne den, så det må vi jo gå ud fra. Og så er vi færdige her, og så er det bare et legendarisk våben og et episk våben, masser af guld og ja, lidt utility, er det ikke det hedder, skjold og så videre. Så det er simpelthen det, der er i kisten. Der er ikke nogen grund til at gøre det. Der er ikke et eller andet supervåben i den eller noget som helst, så ja. Og så her til sidst, så nakker jeg lige min egen mod. Jeg går ud fra det, fordi han ikke prøver, fordi han kan godt spille bedre end det der, så. Men så fandt jeg ud af, hvad der er kisten. Jeg håber, I kunne lide det, og vil følge med i alle mine videoer, ellers må I have en god dag derude. Hej.